Så er det blevet lørdag morgen den 12. og vi skal en tur ud i, det her er egentlig ikke præsteskov, men det kalder jeg det. Det er fordi det er Sees Kirke, der ejer det her stykke skov, vi skal ud og vandre lidt i her, sammen med de 2 hundehoveder der. De har lidt svært ved at finde ud af, fordi den ene vil ikke spise sin mad, fordi at den andens mad smager bedre og vice versa. Så der er faktisk ikke rigtig nogen af dem, der får lidt noget at spise, enten helt til sidst på dagen, og de har opgivet ævret om at æde den andens mad. Det er meget morsomt, men så kan det være, at den lille der, den får tabt sig 0,5 kilo. Det trænger han også til. Der er simpelthen ikke noget som at gå igennem en bøgeskov en tidlig morgenstund. Duften af skov. Man kan selvfølgelig lige høre motorvejen bagved, men det må man abstrahere lidt fra. Lækker. Rigtig fint lille bålsted, de har fået lavet her. Jeg ved faktisk ikke, hvem der har lavet det, og hvem det tilhører. Men som sagt, så er det i hvert fald Sees Kirke, der ejer området. Så de må jo have lidt med det at gøre. Det må jo også betyde, at man må lave et lille bål og hygge sig her, hvis man har lyst til det. Et meget, meget smukt træ, det der. Og stort. Og så er det et evighedstræ. Yes. Stop. Her er sådan en mindesten. Jeg har faktisk ikke rigtig tjekket ud, hvad fanden det er, det går ud på, men inden er der en gud for oven, som råder for Danmark sag 1864-1920. Det må jo være, da vi tabte slaget i 1864, og Sønderjylland faldt i tyskernes hænder, og så fik vi Sønderjylland tilbage igen i 1920. Men at den står gemt her, det er faktisk lidt en skam, synes jeg, fordi det er en rigtig lækker lund, den her. Gemt godt af vejen. Der er ikke ret mange, der kender til det, desværre. Men sådan er det nogle gange. Så har jeg det også for mig selv. Stop. Så er vi ved at være tilbage til bilen. Det er små 4 kilometer lige herinde morgenmaden. Lørdag morgen. En skøn morgen. Og jeg tror ikke, der kommer regn. Her har vi så de 2 potnakker. Og når man skal drikke af en vandpyt med mudder, ikke også, så skal man selvfølgelig helt ud og stå i en, ikke også, Mia? Det er klart. Ja,